velkommen til. Den her video, der skal vi tale lidt om det her med metaldetektorer. Vi skal tale lidt om magnetfiskeri, og vi skal tale lidt om, hvad der faktisk skal foregå på den her kanal. Både på Facebook-siden, men også, som jeg siger, kanalen på YouTube. Jeg startede jo for cirka et år siden med det her med at komme ud med magneten. Det er en 1000 kilos magnet, 360 grader, hvor den kan, jeg tror det er 250 kilo cirka, eller sådan noget på hver side. Hvor man tager ud til en sø, en å, et eller andet sted, hvor der måske der har foregået noget ved 2. verdenskrig eller før, eller hvor folk bare har smidt affald, skrald. Og så smider man den i vandet, ser hvad man hiver ind, og har det sjovt med det, hygger sig, snakker med mennesker. Og det bliver bare bidt af. Så begyndte vi med metaldetektor, mig og en kammerat, og første gang der var jeg sådan lidt, så spændende er det vist heller ikke. Indtil jeg sådan faktisk rigtig kom i gang. Jeg købte sådan en helt billig metaldetektor, og så prøvede det. Og det var bare vanvittigt spændende, altså som i vanvittigt spændende. Jeg tror inden for de første 5-10 minutter, der tror jeg allerede, jeg har fundet 50-60 kroner eller sådan noget. Og det var utroligt nemt. Så begyndte der at dukke gamle mønter op, der begyndte at dukke gamle ting op. Også noget, som skulle dimes, som de kalder det inden for den her branche her. Det er en app, man downloader, hvor man så kan gå ind og tage billeder og lave GPS-lokationer på det, du har fundet. Hvis det nu skulle gå hen og være danefæ eller noget meget gammelt. Og så kan museerne så gå ind og se, jamen, hvad har vi fundet, og er det noget af interesse for dem. Man skal selvfølgelig også huske at informere sit lokale historisk museum, hvis man finder nogle af de ting. Men alt det kommer vi til. Men ja, så begyndte jeg bare at komme ud. Stressen i hverdagen forsvandt. Alt var bare, timerne de rendte bare afsted. Altså, det var mega hyggeligt. Og så blev man faktisk lidt bidt af det. Og så synes jeg egentlig, at når jeg sådan kigger rundt og snakker med folk, at der faktisk var mange, der havde en stor interesse for det. Man kan selvfølgelig se, at der var familier og børnefamilier og sådan noget, der var begyndt at købe metaldetektorer og komme ud og prøve det af. Men jeg synes også selv, altså jeg snakkede med min familie og mine venner, som ikke kendte noget som helst til metaldetektor. Og de blev hurtigt bidt. Men skal vi ikke lige tage med, og skal vi ikke lige gå ud et par timer og sådan noget. Og vi har bare hygget os vanvittigt med det. Og derfor vil jeg lave en kanal, hvor jeg deler alt det med jer. Og måske håber vi, at vi får nogle af jer med. Også nogle af jer, der måske kunne tænke jer at prøve at komme med, hvor vi filmer og ligesom prøve det med egne, prøve selv, altså, og se hvordan det er, fordi det er vanvittigt sjovt. Og så vil vi jo selvfølgelig også tage ud og kigge på noget smuk natur. Vi vil lave nogle ture, hvor vi tager ud med hængekøje i naturen og kigger på det smukke danske landskab, måske undersøger lidt historie i områderne. Vi vil ud og kigge på øde steder, ødegårde, hvad vi nu kan finde af spændende ting og sager. Film det, del det med jer. Og det håber jeg, I vil støtte op om og dele, subscribe og hvad det nu ellers hedder, abonnere på kanalen og følge lidt med. Og jeg håber, vi kan få mange med. Fordi lidt uden jer, jamen, så giver det ikke rigtig nogen mening. Og jo flere vi er, jamen, jo sjovere tror jeg faktisk bare det bliver. Så det er lidt det kommer til at handle om på kanalen. Og det var egentlig bare sådan det, jeg gerne vil snakke om. Og så vil jeg fortælle lidt om udstyret her. Altså, jeg bruger jo den her Nokta Simplex Bluetooth. Der er lavet en light version. Så er der lavet Bluetoothen, som er den her. Og så er der lavet en Ultra, som har lidt flere indstillinger. De kan i princippet det samme næsten. Lighten har for eksempel ikke Bluetooth og nogle få andre ting. Men ja, en rigtig fin maskine til forholdsvis billige penge. Jeg kan lige lave et link hernede, hvor I kan se, hvad sådan en koster. Og den er vandtæt, og den er nem at indstille. Der er nogle få ting, man skal trykke på, og så er du egentlig bare i gang. Når man så går med den, jamen, så får man signal, som I har set på videoerne. Det graver man op. Nogle gange så bruger jeg min lille skovl. Det er også en Nokta skovl, meget kraftig stålskovl. Og er det større ting, jamen, så har jeg jo spaden med. Så graver man op der, og så tjekker man med metaldetektoren, jamen er der signal op i klumpen, man har gravet op, jamen, så er det der, man skal lede. Er det stadigvæk nede i hullet, jamen, så er det der, man leder. Og så bruger man jo en pinpointer, og dem kan man få i alle former og farver. Altså, det er vanvittigt, så mange forskellige der er.
Jeg har så bare valgt Noctas her, fordi at jeg synes, den var fed med display, hvor du kan indstille med lys og lyd og hvad du nu har lyst til. Men ja, som sagt, når du så har hullet op, jamen, ned med den her, og når den giver en biblyd, jamen, så er du ved at være tæt, og så er det egentlig bare komme tættere og tættere på, indtil du ser, hvad der er i jorden. Og det kan jo være alt, som jeg har set, fra affald til moderne mønter, gamle mønter. Det kan være, danefæ kan dukke op, jamen, alt muligt spændende kan dukke op. Og det er jo det, der er sjovt at bruge sin tid på, synes jeg i hvert fald, og det håber jeg da også, I kommer til at synes. Og fremad, altså hvis I har nogle idéer, hvis I har nogle forslag til, hvor vi kunne tage hen, eller I måske kender nogen, der bor på nogle meget gamle ejendomme, altså fra 200-300 år længere tilbage, end vi er nu, og vi kunne få lov at komme derud, jamen, så er vi da også på det. Vi har jo 30 hektar herude ved nogle marker, hvor jeg bor, og så på den anden side af Skjern, der har vi 100 hektar, hvor vi også kan gå frit rundt på, og alt det kommer I også til at se i videoerne. Vi vil primært bevæge os i parker, anlæg, fodboldbaner, skoler, gamle kirker, hvor vi får lov at gå ved, og så marker. Det er der primært metaldetektoren skal bruges. Når vi så skal over og lave noget med magneten, jamen det vil jo være havne, det vil være åløb, det vil være søer, og måske nogle privatsøer, vi får lov at se, hvad der kan gemme sig i. Og det med magnet, det lyder måske lidt mystisk, men altså, når vi kommer så langt, og vi skal tage i gang med det, så vil I også se, altså det er jo alt mellem himmel og jord. Altså, ja, det er svært at forklare. Prøv bare nu at gå ind på nettet og så se, bare skrive magnetfiskeri, og så se, hvad folk de finder. Det er simpelthen det er spændende. Det er alt fra pengeskab til våben til gamle rustne søm. Altså alt kan simpelthen dukke op. Det mest utrolige kan dukke op. Og det er det, der gør det så vanvittigt spændende. Ja, det er egentlig bare det, som jeg vil sige. Og så håber jeg, at I vil like, eventuelt dele den her video. Og så vil jeg prøve, om jeg ikke godt kan i hvert fald ramme 1-2 videoer i ugen. Jeg vil lave nogle kort videoer, nogle sjove videoer, både på YouTube, men også på Facebook. Hvor man kan gå ind og se, hvad der er sket. Jeg vil tage nogle billeder af naturen, jeg vil tage billeder af det, vi laver. Dele og skrive om, hvad jeg synes om det. I kan jo eventuelt kommentere, hvad I synes om det, og hvad I har af sjove idéer. Og så tænker jeg egentlig, at vi skal prøve at have et fællesskab her. Altså, det skal jo handle lige så meget om jer, som det skal handle om mig. Altså, jeg har jo bare fundet nogle ting, som jeg synes er spændende, og så håber jeg, at I også synes, det er spændende, og så skal vi jo bare dele det sammen. Så ja, er det ikke det, vi prøver? Og så se, om det ikke kan komme til at fungere. Det håber jeg, det kan. Og jeg håber, I har lyst til at følge mig på det her. Så er der ikke andet til at sige end have en fortsat god aften, og tak fordi I så med. Vi ses!